Hej, mit navn det er... Kom her, Christian. Mit navn det er Lille Lukas, og i dag der skal vi... Hej Søren. Hej. I dag der skal vi simpelthen lave en coffee challenge. Jeg har set, den er blevet meget kendt inde på YouTube. Velkommen til den her video. Ja, så jeg tror vi nok bare lige sådan, at vi skal springe ud i det der. Så i Christian starter du. Hvem er der lige gør det her? Det skal nok gå, Christian. Så er sådan en her. Det er sådan nogle, vi har købt i Miljø, men altså... Der er normalt kostet 4, men vi fik dem til... 99! Tæt på, det var godt nok kun 5, men altså, det skal... Og så skal den rystes nu. Prøv at se her. Ja. Alle sammen. Hjælp, kom mig. Nej, Christian ikke op. Godt. Så er vi klar. Okay. Og så skal man lige kigge lidt på den. Prøv at se her. Det er godt. Og så tælle ned 3. 3, 2, 1. Ja, så kører vi. Vi skal se, hvad der er på det. Det smager godt. Det er hårdt. Ikke rundt og hjælpe mig. Ja. Den smagte jo godt. Nej, det tror jeg er helt godt. Godt dyrt. Jeg vil lige sige, at jeg tror, vi klarer den her. Jeg tror, vi klarer den her challenge godt. Vi ses i den næste video. Hej! Hej alle sammen!